Du skal faktisk køre ind fra den anden side. Og skal du op til Hellevej 16? Ja, så skal du køre den anden vej. Det vil sige, at du skal køre ud på Hellevej, og så kan du komme ind den vej. Ja, vi har et kæmpe problem. Det er derfor, jeg filmer, fordi I bliver ved med at køre hjørnet af vores grund. Og vi har lagt sten og alt muligt. Hvad siger du? Jo, det kan sagtens. Hvad siger du? Har du lige prøvet? Okay, ja, det kan jeg godt forstå. Men vi prøver ligesom at få dem, som beder jer om at komme, om at være opmærksom på, at de ikke skal ødelægge vores have, ikke? Så, hvad siger du? Ja, det kan jeg godt forstå. Det er jo noget værre møg, men bilerne bliver større og større, ikke? Hvad siger du? Ja, fuldstændig, ikke? Altså, vi har lagt store sten, de er bare kørt fuldstændig ned i jorden. Så, hvad siger du? Nej, altså det er umuligt. I skal jo også være der, ikke? Ja. Nå, men du må prøve at se, hvordan du kan komme derop. Ja, det er godt. Ja. Ej, hold op.